Prøv at beskrive dit problem. Jamen, jeg har igennem de sidste 2 år haft stærke smerter i min ryg og i mine ben, og har netop fået konstateret, at jeg har slidgigt i den nederste del af lænden, og har en udposning også på anden nederste diskus. Og det giver et tryk på nogle nerver, som gør, at jeg faktisk har konstant ondt. Okay. Prøv lige at rejse dig op og mærke efter lige nu, hvor du har ondt henne, så du kan mærke det. Altså det har jeg meget i lænden, og så har jeg på ydersiden af mit venstre ben. Okay, det kan du mærke lige nu. Ja, det kan jeg mærke. Okay, prøv at sidde ned. Så prøver vi lige. Og det kan være, at vi skal prøve lidt forskelligt, men vi prøver lige den der først. Og så tager vi den modsvarende herover. Sådan der. Prøv at mærke efter igen, om der var noget, der flyttede sig, eller ændrede sig, eller om det hen er det samme. Altså det var i hvert fald lidt lettere at komme op og stå. Jeg prøver lige igen. Ja. Jeg kan ikke mærke noget. Jeg kan ikke mærke den i ryggen. Det er jo sådan lige ned i krydset. Hvad med ned i benene? Nej. Lidt? Jamen det er sådan, man tør jo ikke lige sådan helt sige, nej, det er væk. Men jeg kan ikke mærke noget. Jeg kan ikke mærke noget. Okay. Jeg prøver sådan lige, om jeg kan. Jeg kan lige mærke, det spænder en smule, når jeg sætter mig ned. Okay. Og det er i ryggen? Det er i ryggen. Så tager vi lige en til. Det er jo sådan, at selvom punktet her, det er langt væk fra ryggen, så har det faktisk en indirekte indflydelse. Så prøv at mærke efter igen. Altså, nu rejser jeg mig jo bare uden, fordi ja. Så lige før, der var det jo sådan med smerte, og sådan lige, jeg lige skal op først og på. Kan du mærke lidt? Det kan jeg faktisk ikke. Kan du ikke? Det kan jeg faktisk ikke. Godt. Nej, Dejligt. det kan jeg faktisk ikke. Nu er det cirka et halvt år siden, jeg kom her hos Gert første gang. Og jeg kom her, fordi jeg havde et venstre ben med meget stærke smerter, der betød, at jeg faktisk ikke kunne gå om aftenen. Og så havde jeg meget ondt i min hofte og i min lænd. Og jeg havde i 2 år forinden da fået medicinsk behandling via min egen læge. Og egentlig stod for, at det bare skulle være stærkere og stærkere medicin for at kunne tage smerterne. Så jeg startede hos Gert med akupunktur. Og i starten der tænkte jeg, at det nok var en akut smertebehandling, fordi det virkede ret hurtigt. Men det gik også hurtigt op for mig, at der var en langtidsholdbar effekt. Det kunne jeg mærke for hver gang jeg kom, at min tilstand blev mere og mere stabil. Så nu her et halvt år efter, er jeg helt fri af medicin, og jeg er helt fri af smerter. Jeg har også fået råd hos Gert omkring min kost, hvad jeg spiser og hvad jeg drikker, og selvfølgelig det omkring motion, som jeg også har lagt ind som et fast program i min hverdag. Og med det, så er jeg et helt andet menneske i dag, og helt smertefri, og det er ret fantastisk.